Thank you, Chair. I'll switch to my mother tongue. Jeg vil gerne starte med at lykønske ordføreren med en meget, meget spændende rapport. Konkurrencepolitikken er jo et af EU's absolute kerneområder. Det er helt centralt i EU-samarbejdet. Det er helt centralt i den nye kommission. Ikke mindst i kraft af den ansvarlige kommissær på området, fru Margrethe Vestager. Konkurrencepolitikken er, som tidligere nævnt, et af de mange, mange områder, hvor EU-samarbejdet jo giver positive og synlige gevinster for de enkelte borgere, for os alle sammen. Og derfor er det også så positivt, at ordføreren så tydeligt skriver i rapporten her, at EU-kommissionen skal have flere beføjelser i forhold til medlemsstaterne. Og det er positivt, at ordføreren understreger, at EU-kommissionen skal have de økonomiske ressourcer, der skal til for at kunne udføre disse helt centrale og væsentlige opgaver. Og så er jeg særdeles glad for, at ordføreren fremhæver Europaparlamentets vigtige rolle, samt at Europaparlamentet skal have endnu flere beføjelser. Det står helt klart i rapportens paragraf 104, at dette demokratiske underskud hverken kan eller skal tolereres. Det vil jeg gerne kvittere for. Så når ordføreren argumenterer for, at EU-kommissionen skal have flere beføjelser over for medlemslandene, at EU-kommissionen skal have flere ressourcer, samt at Europaparlamentet skal have flere beføjelser, så er jeg helt enig. For det er alt sammen udtryk for mere EU og ikke mindre EU. Så må vi bære over med, at det er milevidt fra ordførerens tidligere holdninger til det europæiske samarbejde. Jeg lykønsker i hvert fald ordføreren med denne meget positive rapport, som jeg glæder mig til at stemme for sammen med, jeg tror, hele parlamentet. Tillykke med rapporten, ordfører. Det er dejligt at se.